Kent Andersen, 2-2 i Esbjerg. Det prøvede I også sidst, I var her. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu? Ja, det er jo den samme træls følelse, som jeg stod med sidste gang i forhold til at være enormt skuffet. Sidste gang synes jeg dog måske, at vi havde leveret en lidt bedre præstation og kom afsted med et dårligt resultat. I dag er vi også, både spillerne og trænerne, også skuffet over vores præstation, specielt den, vi får leveret i første halvleg. Kan du lige sætte nogle ord på, hvilke mekanismer er det, der er i spil, når man lige pludselig leverer på det der niveau? Som... Ja, hvis jeg vidste det, så ville vi have gjort noget ved det inden, men det er klart, vi kommer ikke ud med det udtryk, vi gerne vil. Vi kommer ikke ud med den aggressivitet og det pres, vi gerne vil, og får trykket Esbjerg, som vi gerne vil. Jeg synes heller ikke, at vi sådan får spillet det direkte spil, som vi også ville og havde lagt lidt op til os at gøre her. Så derfor så er det sådan lidt mere på vores eget udtryk, specielt også i første halvleg. Men turneringen er ikke slut endnu. Der er flere kampe forude, og så skal vi have rejst det her op igen i løbet af den kommende uge. Og så vender der en kamp mod OB. Ja, nu kommer OB jo på besøg igen, så selvfølgelig skal vi i løbet af den uge her have gjort os klar til den kamp. Så vi må hjem og have kigget lidt på, hvad var godt, hvad var skidt fra den her kamp. Tag det med videre til den næste, og så kom videre.